lækker, hvem er H? Nasser K, Nasser K, pop succes og stjerner på. Tak for den varme modtagelse, det er jeg rigtig glad for. Som kantpolit fik jeg kontor og plads ved et radikalt forhandlingsbord. Mit smil det var bredt, men det blev hurtigt stift, da Anders Fogh og Pia K. blev gift. Og fordi Pia var den, der havde bukserne på, var der langt til en ministerpost for Nasser K. Holde! Ja, undskyld, men det er fordi jeg er så glad. Men jeg holdt disciplinen, når jeg gjorde min pligt. Så kom den her Mohammed-konflikt. Det var trist for eksporten, men jeg opdagede snart. Jeg blev kendt, undskyld sproget, i en helvedes fart. Politisk havde jeg ikke noget nyt at byde på. Men pigerne, de var helt vilde med Nasser K. Åh, så det går bare rigtig godt i øjeblikket. Vej, som det går godt. Den lande tænkte jeg, kom så Nasser. Nu lytter Marianne, skulle vi kigge lidt til højre ved det næste valg. Men hun pegede på sig selv, jeg tænkte, stop en halal. Og da Elisabeth Gerner så tog tørklæde på, var det slut med radikal succes for Nasser K. Hurra! Men det var heldigvis ikke så længe. Og der er mange, der er trætte af politiske blokke. Willy Søvndal er for rød, og Pia er en mokke. Jeg fik Gitte og Anders som legekammerater. Nu er vi borgerlige, social, liberal, demokrater. Fugl eller fisk, det er der ingen, der kan forstå. Det er også lige meget, det går rigtig godt for Nasser K. Hurray! Ah, men vi kan bare det hele i øjeblikket. Nej, som det går. Vi giver midten af dansk politik en chance. Forskel til de andre, det er kun bagateller. Vi har bygget et parti på luftkasteller. Der må bare ikke være løfter, man kan ramme os på. For så er det slut med succes for Nasser K. Så hør godt efter alle sammen. Til alle jer, der gerne vil helt herop på poppolitikens allerhøjeste top, meld jer ind. Vi er allerede 20.000 mand. Vi har lige fået 5 nye, der hedder Anders And. Rig, fattig, rød eller blå. Alle kan få succes med Nasser K. Hooray! Ja, der er plads til alle, på nær nogle få. Du er genkendt, Marianne. Du kan lige så godt gå. Tak skal I have for den varme.